kvartfinaler. Efter 10 år under, Anton Engberg, Falkantin Primersport, Kolde Yamaha fra København, Mark Werner Bergon, Jonas Juhl Krav Bergon og Kasper Blok fra København. Der er hård kamp rundt her. Det er Kolde Yamaha fra København, det er Anton Engberg. Og så er det Kolde Yamaha, vi har fået foran Anton Engberg. Og på tredjepladsen er det Mark Werner fra Bergon.